Netop i dag er valget blevet udskrevet, og derfor håber vi jo meget på, at danskerne vælger et nyt flertal i Folketinget, en ny regering, og ikke mindst en regering, der er helt afhængig af et stærkt Dansk Folkeparti. En af de gode folkepartister, der skal ud og kæmpe i den her valgkamp, det er min gode ven Lukas Hultgren. Lukas er opstillet op i Nordsjælland, og jeg vil sige, der passer han rigtig godt ind. Lukas er en mand, der kæmper for ordentlighed, der kæmper for, at man bevarer sine historiske rødder, der kæmper for at bevare det Danmark, som vi alle sammen kender og elsker. Lukas kæmper fuldstændigt 100% imod alle de kriminelle bander, organiseret ofte fra Østeuropa, som kommer til Danmark og hærger i hele Danmark, særligt i hans valgområde. Lukas kæmper imod, at der ikke er grænsekontrol i Danmark. Lukas kæmper for at få bedre forhold for de ældre, for de svage, for de unge, der er uddannelsessøgende. Og jeg er sikker på, at Lukas vil være en helt fantastisk tilføjelse til Dansk Folkepartis folketingsgruppe. Og derfor kan jeg kun sige til alle de mange DF'ere, der bor i Nordsjælland, at hvis man bor deroppe, så er Lukas et rigtig godt bud på deres repræsentant i Christiansborg efter valget.